Så er vi klar til at tage fat igen. Vi vil rykke vores sidste afdeling her med. Vi kommer der også velkendt. When you're shy. Thank you.
fortsætter med det. Vi skal tale om undecided her. Vi fortsætter Anenes Frihale. Vi skulle lige lave en aftale her, og vi håber, at vi kan slutte den her samtidig. Thank you.
vi fortsætter med The St. Louis Blues. Thank you.
og med det vil vi gerne lov at sige tak, fordi vi når at spille for jer. Det har været fornøjelse. Det er frugtgrad og stjernsmænd, og hvis nogen har brug for at få lidt oplysning om det, vi er, så har Hans Ola en masse kort, han deler ud af. Og vi er næsten rejlet så ud. Var det ikke sådan? Var det, jeg skulle sige? Nej, det var ikke det. Nå, vi slutter med What a Wonderful World, og vi siger tak, fordi vi fik lov. Thank you.
Tak. Tak skal I have. Thank you.
opgave, Hans. Jesper, giv lige en ekstra stor hånd.